En berømthed har været i Munkebo, men ikke en hvem som helst berømthed. En fremragende målmand for et lige så fremragende håndboldhold, nemlig Kai Mortensen, mødte lørdag den 28. december op i Munkebo Bycenter til et eksklusivt talk- og autografshow. Så dels mange var mødt op for at hisse på. Så har jeg taget en europamester med til jer. Og hun er faktisk kort til at være den bedste spiller i hele Europa. Jeg kan godt have I en rigtig stor hånd. Kom her. Kai Mortensen. Ja, det kommer jo altid som en, en stor omvæltning, og det overraskede mig især, at jeg blev kåret til den bedste spiller. Fordi jeg vidste godt, at jeg havde stået et godt EM, men derfra og så til at blive kåret til den bedste spiller, der er langt. Og det er jo aldrig blevet været målvogte før, så der vidste jeg også, at det var nok ikke så stor sandsynlighed for os. Så synes jeg, det var lidt pinligt, da alle folk begyndte at råbe mit navn, så jeg prøvede at dyste ned, hvis nu er det ikke ved mig. Så, men det blev selvfølgelig en meget, meget stor dag for mig, den dag i Renhavn, og det er en dag, jeg sjældent glemte. Det synes vi også. Vi synes også, du har gjort det fantastisk. Synes vi ikke, hun gør det fantastisk derude? Ja! Jeg skal høre en gang, Karin. Vi sad og snakkede om det lidt ude bagved før. Det er sådan, at Lena Ranteland kommer faktisk sådan ind på holdet, sådan umiddelbart lige helt op til EM. Fik du ondt i maven der? Var du bange for, at nu skulle hun måske lige pludselig til at være første målmand? Nej, tværtimod. Jeg blev faktisk lidt lettet og fik lidt mere ro og tryghed. Fordi at hun er sådan en fantastisk personlighed, som går ind og giver holdet meget. Og hun har en fantastisk vilje og utrolig opbakning, så jeg er ikke i tvivl om, at hun kom der for at bakke mig op og gøre alt i holdets interesse. Vi føler også, når man sidder og kigger på holdet sådan udefra, at der er en god kemi, der er en god balance i det her hold. Vi må også sige, at det er det første rigtige, hvis man skal sige, nye hold efter det gamle hold, som havde en masse triumfer. Er det også lidt en triumf for jer selv, og kan sige, jamen det her, det er sgu et nyt hold, og vi er os selv, og der er ikke nogen af de gamle spillere med, udover Ranteland, som så er kommet ind, og i princippet har det set ud til at også være med til at coache lidt. Er det korrekt? Det er meget korrekt. Vi er jo konstant sammenlignet med det gamle guldhold, jo, som vi kalder det, jernholdet, og det kan være lidt irritationsfaktor for nogle gange hele tiden blive spurgt om, jamen, hvad kan I levere de samme resultater, som de gjorde, og hvad er forskellen på jer og dem, og hele tiden blive mindet om, at de nogle gange var de bedste og sådan noget, og der synes jeg, det har været fantastisk at kunne slå en gang for alle fast, at vi altså også godt kan på egen hånd, og selvom at vi måske ikke har en Anne Andersen eller en fantastisk individuel spiller, så kan vi noget kollektivt, som er lige så godt. Ja, for nu siger du lidt, du er lidt irriteret. Jeg ved jo, at du har temperament. Og
de så godt kan blive en lille smule sådan det der hilsene mellem. Er det noget, man bruger konstruktivt på banen? Noget, man kan bruge til noget, eller skal man passe lidt på temperamentet? Jamen, jeg har meget temperament, det tror jeg også alle herinde, de kan se på banen. Det er noget, jeg prøver at bruge positivt. Altså, det kan både være en ulempe, og det kan være en fordel. Mit problem er måske nogle gange, at jeg kommer for højt op og kører, og så kan jeg ikke styre det. Og det er så der, jeg skal bruge de både Lene Ranslager og Jan Pytlik og Kim Jensen ude på bænken, som kan få mig ned i det spændingsleje, hvor jeg skal være. Og der er vi ved at være så langt hen, at vi kender hinanden, at man godt ved, hvor vi lige skal, hvilken klar, hvor man skal trykke på for at nå det spændingsniveau. Er det, når man synes, at der foregår noget uretfærdighed, at dommeren ikke kan finde ud af det? Eller? Ja, det kunne godt være en af de faktorer, som gør, at jeg bliver lidt irriteret. Men jeg synes efterhånden, jeg har lært at se lidt bort fra de kære personer i sort. Fordi som regel på landsholdet, der kan de jo ikke forstå, hvad vi siger. Og der kan de kun forstå kropssprog. Så der handler det om at være sådan lidt positiv og åben kropssprog frem for. Du kan godt stå og svine personen til, men måske ikke forstår, hvad du siger, men hvis du smiler, så går det nok alligevel. Det vil sige, at man passer lidt mere på, hvis det er en svensk eller norsk dommer? Ja, det gør man. Der skal man ikke åbne munden for ret meget med det. Okay. Hvis vi sådan lige skal sådan, kigge lidt fremad, vi satte også og snakkede ude bagved omkring om video. Det har jeg hørt meget om, det her video. Der er noget med som målmand, der ser man rigtig meget video for at holde øje med, hvordan skytterne skyder. Prøv at forklare lidt omkring, hvordan foregår sådan en almindelig træningsdag for Karin Mortensen? Jamen, der er jo taktikmøde, som ved alle andre hold, og der er vi jo også med. Og så får vi justeret nogle ting til, hvis der er en stor skytte eller et eller andet, så der skal behandles lidt på en anderledes måde end så mange andre, hvor der skal måske lukkes til at skyde et bestemt sted, hvis man har en favoritid. Så det får vi lige snakket igennem der med forsvarsspillerne, og ellers så skal vi så op til Vibeke Andersen, som er målvagtetræner på landsholdet, som har sættet og klippet klip sammen til os fra de foregående kampe. Og så sidder vi så og ser og tegner almindelige skuddiagrammer, og der kan vi så som regel se et lille skudmønster. Så kunne jeg godt tænke at stille dig et spørgsmål. Hvordan kan det være, at man stiller sig fri ind i sådan en nål der, og så prøver at få sådan nogle bolde, som jeg også hørte, der var nogen, der stiller spørgsmål om 90 km i timen, sådan direkte mod sig. Hvordan kan det være, at du blev målmand og ikke markspiller? Jamen, det er der faktisk en simpel grund til. Jeg blev spurgt det spørgsmål rigtig mange gange, og jeg har så rendt ind i min gamle målmandstræner, eller gamle træner engang. Og der spurgte jeg hende om det spørgsmål, og der sagde hun, jamen Karin, du tog altid skridt, når du var ude i marken, så ind i målet med dig, så kunne du tage alle de skridt, der er ikke fældet du vil. Og det er jo gået godt siden, da jeg blev det. Ja, det synes vi andre også, det er gået fantastisk godt. Skal vi give en lille hånd her? Karin, vi skal selvfølgelig også kigge lidt fremad, og der står jo nogle små puder her, som måske godt kunne tænke sig at blive professionel håndboldspiller, og måske også godt kunne tænke sig at komme til at stå i mål. Et par gode råd til de her boder her. Hvad skal der til? Jamen, der skal en god portion vilje og stædighed, og skal der lidt talent til, og ikke mindst stor arbejdsomhed. Det kræver en del arbejde at nå sit mål, men hvis man er målbevidst, og man vil ofre de ting, der skal til, jamen, så er det bare med at køre på, fordi så tror jeg sagtens, der er mange, der kan blive gode håndboldspillere. Og temperament. Og temperament, det er en god ting, men der er også nogen, som ikke har så meget temperament, som også er dumme, så det er en kombination. Ja. En anden ting, det er jo, at jeg også hørte, I fortalte i går, det var, at I kan godt lide, når I så ikke er på håndboldbanen, og også vise jeres feminine side, vise, at I også er piger. Er det noget, man er meget bevidst om, at i stedet for, at man altid kun er kendt for at rende rundt i sportstøj? Det er nok lidt mere en pige-ting. Jeg ved, at det er lidt anderledes, hvis du har spurgt herreholdet, tror jeg. Men jeg synes, at det er lidt vigtigt at vise, at vi ikke altid render rundt i joggingtøj og har opsat hår og ikke så mange ting i mascaraen. Den måske er glemt derhjemme eller nogle forskellige ting. Det er rart at også vise, at vi kan se sådan lidt pæne ud.
Synes ikke, hun er smuk? Ellers, Karin, skal jeg også lige høre dig, der er noget med, at du, at du også studerer lidt ved siden af. Er det ikke korrekt? Jo, jeg prøver på det. Det er lidt svært, den her bliver kaldt månedens gæstlivstid. Jeg studerer til fysioterapeut, og det kan være mange gange lidt svært at få kombineret sammen med håndbold, men vi prøver på bedst mulig måde. Jeg synes, det er meget vigtigt at have noget ved siden af håndbolden, for ellers så bliver det lidt for ensporet. Man kan næsten kun snakke om håndbold, så, hvis man ikke kommer ud blandt normale folk, som vi kalder det. Så det er en ting, jeg lægger meget vægt på. Der er en, der har et spørgsmål herovre. Hvad du siger? Jeg vil bare spørge, hvordan med Karen Mortensen, hun takler det med det her, der kører? Fordi du var lidt kendt inden, men du må sige, at du er meget kendt nu. Hvordan takler du det? Jamen, jeg prøver at se positivt på det. Altså, jeg er glad for den præstation, jeg har leveret under EM, og jeg ved, det er nogle ting, der følger med ved at være på landshold blandt andet. Og jamen, altså, man gør jo alt for at spille godt, og hvis det gør, at man bliver kendt, jamen, så må jeg tage det med. Altså, jeg synes heller ikke, at det er så galt. Altså, det er jo ikke ligesom USA eller nogle af de helt store lande. Altså, at jeg var nede og købe julegaver en dag, hvor folk de kommer og spørger en autograf og siger tillykke. Det er jo kun i alle folks gode mening, og der er jo ikke noget ondt i det, så indtil videre, der har jeg i hvert fald overhovedet ikke fortrudt, eller i hvert fald tænkt, at jeg kunne undvære det her. Så det har kun været positivt indtil videre. Ja, tak. Hvor kan vi så se dig, når håndboldet engang er slut? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, jeg går hele tiden og siger, at vi har jo massører på landsholdet, når vi er med til mesterskaber. Og det går jeg hele tiden og siger, at hans job skal jeg overtage, for det må være helt suverænt at skulle være. Han er både massør for fodboldlandsholdet og cykel og nogle forskellige andre sportsgrene. Så det kunne være en linje, jeg måske valgte, men den er lidt svær at komme ind på. Der er kun én mand, så måske. Jeg skal lige spørge et forbillede, har du sådan? Nu er du forbillede, så må du også have et forbillede. Altså, vil du skrive på min trøje? Jeg ved ikke helt, om jeg har et forbillede, men jeg har altid synes, at de svenske herrekeeper har været helt suveræne. Så jeg synes, at hvis det skulle være et forbillede, så vil jeg nok sige, at det skulle være dem. Så Peter Gansler og... Ja, Thomas Svensson. Svensson var det. Ja. Hvad er så nu med IKAST? Nu har du succes med landsholdet. Hvad er så med IKAST? Hvor langt tror du, at du kan takle med IKAST? Jamen, jeg håber da, at vi kan komme langt. Så har vi Champions League her i januar. Jeg håber da, at vi kan komme langt, og vi jo har en titel, vi skal forsvare i morgen. Vi jo, de er, må jeg hellere sige, forsvarende pokalmestre. Så det er jo noget af et ansvar, der følger med der. Det må vi jo håbe, at vi kan leve op til. Her til sidst, vi har jo tre titler, vi skal spille om. Hvor mange af dem tror I, jeg tager? Ja, det er svært. Altså, nu skal man passe på, man lover noget, men jeg vil da håbe på... altså, jeg er jo glad for hver titel, jeg får, og jeg er jo sådan lidt... jeg er jo ny i det her game. Jeg har jo ikke så mange titler på banen, som de andre har. Så en enkelt, det vil i hvert fald være fint for mig. Altså, jeg synes, Champions League, den er hård i år, og der er rigtig mange gode hold. Så måske pokalfinalen i morgen, og hvis vi er heldige, en til. Det er som dig. Fortsæt i første gear.